fri. 2-årige Sally slap utrolig heldigt fra faldet på 3 meter i en kloakbrønd. Sally måtte reddes op af tilkaldte brandfolk. En ellers fredelig torsdag blev noget dramatisk for den 2-årige pige Sally og hendes familie i Rødovre. Mens Sally blev passet i dagplejen, var hun ude at lege på en legeplads. Uheldigvis fik hun bevæget sig hen på et skjult hul, der kun var dækket af græs og jord. Og det kunne ikke klare vægten af den lille pige, der faldt igennem og 3 meter ned i et betonrør. Hun løb og legede med en anden pige, og så sagde pigen pludselig til dagplejen: Sally er væk, fortæller Stig Simonsen, der er far til Sally. Dagplejen fik hurtigt tilkaldt både redningsfolk og den lille piges forældre, og det lykkedes at få hende reddet op af det dybe hul. Hun har været på skadestuen og er blevet tjekket, men hun har ikke fået nogen skrammer i ansigtet, beretter Stig Simonsen, der aflyste alle sine aftaler som tandlæge resten af dagen for at tage sig af sin datter. Hun er træt og er naturligt chokeret, så har hun taget en lur i eftermiddag, siger det er noget stavbejl. Stig Simonsen, der også fortæller, at pigen flere gange i løbet af eftermiddagen har forsøgt at fortælle om, at hun har været med i hullet.